Goddag og velkommen til. Mit navn er Martin Kold, og i dag der vil jeg give dig nogle små tips til, hvordan du kan blive rigtig effektiv til at sigte dine potter, og dermed blive en rigtig effektiv potter. Kig med her. Først skal du kontrollere, at du har øjnene lige over bolden. Tag din opstilling. Tag en ekstra bold. Hold den op for øjet. Slip den. Hvis den lander nogenlunde samme sted som bolden, så har du øjnene nogenlunde lige over bolden. Det næste, det er, at vi skal sikre, at ansigtet er nogenlunde vandret, sådan så du kigger lige ned på bolden. Det betyder, at når du så drejer hovedet, så kigger dine øjne lige ned, og dermed kan du dreje øjnene hen langs den linje, du gerne vil sigte af. Det første, du skal gøre for at være effektiv i dit sigte, det er at læse pottet og beslutte dig for et punkt, du vil sigte henover. Det må gerne være et punkt, der er ret tæt på bolden, sådan så du kan overskue det. Sådan så at når du får stillet dig op, og du får gjort de her ting med at få øjnene over bolden, som jeg kommer til at vise dig, og du kommer til at have ansigtet til at kigge lige ned, så du kan dreje hovedet og kigge hen langs med linjen, jamen så har du et punkt, du kan sigte henover. Så det er det første. Sid hernede, beslut dig for, hvad du vil sigte henover. Eventuelt have en streg på bolden, eller brug et af mærkerne på bolden, til ligesom at sigte den retning, du gerne vil. Og så snart du har det, så kan du gå ind og potte. Prøv de her tre små tips, og se, hvad de kan gøre for din potning. Tak fordi du kiggede med.